Så mangler vi bare 800, og så har vi til en helstegt. Og jeg tror sgu, der er en rot i fælden. Hold. Det gik vist det stærke, hva'? Jo, det gjorde det. Jeg har en syg moster lidt længere. En syg moster? Ja. Hvad satan, det er sgu da dig med det der hypnoseshow. Ja. Prøv lige se med dem. Du måske selv lige så dum. Yeah, altså, ja, altså. Du er så også sådan nu. Ja, tak. Og nu skal du høre her, du har kørt for hurtigt. 800 kroner, hvis du betaler kontant nu ved kasse 1. Ej, jo. Jeg kan finde på noget andet, ikke? Vi kan jo sige, at hvis du kan hypnotisere mig, så slår vi en streg over det hele. Altså hypnotisere dig? Ja. Og så glemmer vi det hele? Glemmer vi det hele. Hvis du ikke kan, så er noget med, at du kommer ud til mig og Connys festivitas her i weekenden. Okay. Vi mangler en frisk fyr til lige at dreje en pattegris. Det er fair. Det gør vi. Prøv at se en gang. Ja, du kan da prøve. Godt så. Det bliver mere og mere søvnig. Og når jeg med et øjeblik knipser med mine fingre, så vil det være fuldstændig som om, at du er under min kontrol. Og nu er du en kylling. Knudsen, jeg er kylling! Nej dog. Sådan noget trylleri der, det virker ikke på mig. Det er jo ikke trylleri, altså. Det er... Trylleri. Hvis jeg siger, det er trylleri, så er det trylleri. Er du med på det? Og nu skal jeg se dig en ting her i Jylland. Der er kylling, når vi spiser om lørdagen med sovs og kartofler. Forstår du det? Ja, så jeg prøver at se her. Sådan der. Helt af dæs. Derud igen, ja. Nå, det var den bøde der, vi kom fra. Hvis du giver mig 3.000 kroner. Ja, tak. Så ønsker jeg dig bedre held næste gang. Jo, tak. Prøv at se en gang.